sammen, og velkommen til den her video. Og ja, ikke lige tage af det her. Men det har forstået at sige. Selvfølgelig. Ja, vi skal lave en, ikke channel, men sådan lidt agtig med træ, men har en skål. Så den er inspireret af Josefine Simone. Ja, og Rebecca, det inspirerer hun noget. Ja, vi har i hvert fald set dem gøre det, og det er så mega sjovt, og så tænkte vi også vil prøve. Ja, det handler om, at man har en skål, så har man en masse sædler i, så trækker man en seddel, hvor der for eksempel smør den hen i ketchup. Og så trækker man en anden seddel, hvor der står Slik på gulvet. Ja, og så skal man så vælge en af de to ting, man sådan gerne vil gøre, og så gør man så den ene ting. Ja, nu er vi simpelthen klar. Vi har skålen her. Og der er masse i. Så, hvem vil starte? Skal vi slå sten, saks, papir? Ja. Bedst for en. Sten, saks, papir nu. Nej! Yes! Okay, jeg skal starte med at starte. Og jeg skal lige lukke øjnene. Okay. Hvad får du? Skal jeg hjælpe dig? Tag mascara på øjenbrynene. Hun fik taget mascara på øjenbrynene. Eller? Bank på ved naboerne. Og jeg tror, de har gæster. Du kan jo bare skynde dig hen og banke på. Jeg tager den her. Jeg henter den lige. Så venter vi jo bare. Så godt nok lang tid. Okay, jeg tog bare en anden. Okay, jeg tog den her. Jeg tror, den er mega kraftig, den der. Den der mærke, som jeg fik. Skal jeg? Skal jeg? Hvad? Jeg ved ikke, hvordan den... Nej, den vender omvendt. Sådan her. Du skal ikke... Smilla, du må ikke spille. Jeg mener det. Det er ikke mig, der spiller. Det her, det bliver jo... grønt. Du skal se dig selv i spejlet. Det er svært ikke at have et spejl. I virkeligheden så ser du meget værre ud. Ikke for noget. Må jeg lige se bolden? Okay, jeg kigger lige. Okay, nu er det meget. Okay, jeg tager den. Nej. Spis kattemad. Spis kattemad, eller? Stik foden i WC. Hvad for en vil du helst? Jeg tror, jeg stikker foden i WC. Okay. Høj for den lille handkat. Jeg behøver ikke hende ind i det der hul, vel? Jo. Nej. Jo, det skal jo ned i vandet. Ja, Og det skal herover bagefter. Okay, og så tænder du det. Okay, er du klar? Fuck, det kan. Og jeg var ude at lave bag her til os. Hvad? Ej, det var jeg ikke. Kom så hen. Jeg får det med tæerne. Men det tænder på den her bruser. Okay, hun har lige fået brudt vand på fødderne. Super. Jeg ryster den lige en gang. Nej. Hvad? Slik på gulvet. Ej, den er ikke så slem. Nej. Ikke så slem som nogle af de andre er. Dans på vejen. Jeg tror godt. Jeg vil vælge slik på gulvet. Og der skal jo være nogen, der ser det så. Ja, vil jeg slik på gulvet. Ja. Okay. Hvor er det godt. Jeg skal slikke på det her. Slikkede du på det? Ja. Ja. Gør vi det med numsevasken? Nej, vi gør det her.
Fuck, det er for nu. Ja, så har jeg jo ligesom slikket på alle gulvene i huset. Okay, nu er det mig. Jeg tager... Ja, det er godt nok. Nej, smør dine hænder ind i ketchup. Griner. Sig din grin. Spis et blad. Jeg tror, jeg tager spise et blad. Okay, så skal vi ud og finde et blad. Nej, nu har vi kun nogle slemme tilbage. Okay, nu har vi fundet et blad, og jeg har lige taget sådan. Men du skal jo spise det hele. Du skal bare sluge det der. Okay. Ej, hvad er det for en plante, det her? Okay. Jeg har slipt den. Okay, så skal du bare spise den. Føj, hallo. Prøv, du skulle prøve det virkelig sådan surt. Jeg kan bare se det. Citronshot. Den er god. Drik et citronshot. Men du skal jo tage det hele i en. Drik. Urtesaft. Nå, gurkesaft. Ja. Drik sildet af gurkesaft. Eller citronshot. Jeg tror, du vil have citron. Det gør jeg, fordi jeg elsker citron. Okay. Super. Okay, nu har vi lige fundet det her. Vent lige. Ikke sige det før den er på plads. Jeg gjorde sådan i det. Det tager vi i slow motion. Okay, så har vi fået det. Vi har sådan fyldt derop til. Og det er helt gult. Og jeg fik ondt i kæben med at bare have en dråbe. Og jeg har så lige spist tyggegummi, så det er jo bare ekstra stærkt. Og det er ved din fod. 3, 2, 1. Ej, lad være. Fuck. Gør det slet ikke ondt i din kæbe? Ej, jo. Ej. Hvordan? Og jeg vil lige undskylde lyset. Hvad er det så lige skifter lidt, fordi vi bruger dagslyset. Fordi vi jo ikke... Vi bruger dagsgryn, men det har du ikke. Okay, jeg fik. Skal jeg tage mascara på? Hvorfor skal jeg altid spise noget? Hvad skal du spise? Spise græs. Eller... Jeg tager og spiser en kiks med vand. Jeg havde spist en kiks med vand eller græs, og jeg tager og spiser en kiks med vand. Ja, fordi Lulu hun kan have pøllet på det. Okay. Okay, Nu har jeg fundet nogle digestiv. De hedder, hvis I kan se det, de er faktisk digestive. Og jeg har noget water. Jeg fik citron. I mit tøj. Så ja. Skal du hele den her ned i? Ja. Det kan jeg. Sådan der. Og så videre. Spis den hele. Så er det dig. Og det er de anden sidste, der er tilbage. Drik vand med ketchup. Drik vand med ketchup, eller? Gør dit hår helt... Ja. Nej, det er koldt vand. Det gør lige kun toppen rød. Shit, det er koldt. Hvad mere? Nu er vi kommet Ser jeg dum ud. er vi kommet til finalen. Og det er Smilla, der skal trække dem. Og der er 2 tilbage, og jeg kan ikke huske, hvad det er, der er tilbage. Jeg kan godt huske den ene. Jeg kan ikke huske nogen af dem. Så jeg er sådan rimelig bange.
Så jeg tager bare den ene først. Jeg tror, jeg tager den store først. Hvis den anden er værre. Stik hovedet i toilettet. Stik hovedet i toilettet. Okay. Det er den. Hvis det er den. Jeg tror, hun vælger at stikke hovedet i toilettet. Den her, det er, at jeg skal klippe mit hår ved frisøren. Altså, gå til frisøren lige nu. Jeg vælger altså frisøren. Okay, det gør vi. Okay. Tur er hen. Og jeg tager altså lige det her af, fordi nu gider. Ja. Okay, så vi skal nok filme, når vi lige... Og det er ikke løgn. Jeg skal nok klippe mit hår ved frisøren. Hun skal, og jeg filmer det over, hvis vi... Ja, Mella, hun prøver med meget håb at få det der af, og det virker egentlig nogenlunde, synes jeg. Nu kan vi så til frisøren, og så håber vi, hun har tid til at klippe mit hår. Nu er jeg ikke så glad. Det er også lige kød her. Og det kommer lige med mig. Fordi jeg går helt glad. Så leger jeg det flere. Det er næsten ikke til at godt. Så kan jeg også ikke komme sådan noget i. Vil du tage den? Ja, jeg sidder lige sådan her ting. Nu er jeg blevet klippet. Og det er sådan blevet okay kort. Og vi har lige fået et kiggepind. Så nu tror jeg, vi kører hjem til Mella igen. Ja. Så er vi lige kommet hjem på frisøren. Og jeg er blevet klippet, som hun jo skulle. Fordi at det stod på en form. Ellers stik hovedet ned i toilettet, og hvem gider det? Og vil vi hellere tage over til frisøren. Vi vil egentlig bare sige, at I skal huske at like og subscribe. Og så skal I huske at følge andre profiler. Det har jeg sagt. Godt. Håber, I kunne lide den her video. Men gerne skriv i kommentaren, hvis I vil have nogle af de samme slags videoer, eller andre slags, hvis I nu har nogle idéer. Eller en part 2. Eller en part 2, for vi kan sagtens lave en part 2. Skriv i kommentaren, hvis I vil have en part 2. Ja, men ej, du har faktisk stadigvæk sådan lidt buler i håret, efter du vaskede det. Men mange tak, fordi I så med i den her video. Hej!